Så kommer bare lige og så siger, hallo. Hallo. Ja, hvad sker der for din hurtig... Hvad sker... Aber det gør... Tak. Ej, fuck, det er forkert. Fuck, hvad det der for noget, Elias? Fuck, helvede, ja. Fuck, ja. Hvorfor giver du mig skyld, det var Elias? Og du kører ind i mig bagfra, mand. Så kommer Elias bagved. Men nu skal jeg starte helt forfra. Hvad fuck var det der for noget, Elias? Men Elias. Jeg har aldrig grinet så meget, mand. Kan I ikke godt køre foran? Skal jeg bare leave party? Shit!